Halleluja! Min sjæl, lovpris Herren. Jeg vil lovprise Herren, så længe jeg lever. Jeg vil lovsynge min Gud, så længe jeg er til. Stol ikke på store mænd, på mennesker. De kan ikke frelse. De udånder og vender tilbage til jorden. Og den dag er deres plan blevet til intet. Lykkelig den, hvis hjælp er Jakobs Gud, hvis håb står til Herren, hans Gud, ham som har skabt himlen og jorden og havet med alt, hvad det rummer. Ham som bevarer sin troskab til evig tid, som skaffer de undertrykte ret og giver de sultne føde. Herren sætter de fangne i frihed. Herren åbner de blindes øjne. Herren rejser de nedbøjede. Herren elsker de retfærdige. Herren beskytter de fremmede. Han bringer faderløse og enker på fode, men fører de ugudelige på vildspor. Herren er konge for evigt. Din Gud, siger han, i slægt efter slægt. Halleluja. Amen. Vil du være kristen, må du sætte alt på et bræt og gå planken ud og springe ud på det dybe på begge ben. Bare glide under overfladen og nyde Guds storslåede skaberværk. Og mærke vægtløshed og noget, der holder dig oppe. Noget andet der omslutter dig. Prøv at se omkring akvariet her. En mangfoldighed af eksotiske arter. Hvad ser du? Ser du en skildpadde på dybet på havets bund? Det er havets ældste beboer. Så hold dig på behørig afstand. Man må ikke gå hen og pille ved ting, der er gamle. Tænk bare på gudstjeneste ordentligt. Den er fint, som den er. Skal vi respekt over for noget, der er gammelt. Så ser du en skildpadde, og den sover. Så må du ikke gå hen og tage den op og ryste. For så sker der det, at den vender om med skjoldet på ryggen, og så ligger den helt stille. Så sover den ikke bare sådan død, og så er den virkelig kedelig. Jeg vil slet ikke gå ud med det billede. Mange lever et hemmeligt kirkeliv. Sniger sig langs husmuren i ly af mørket. Fortæller ingen, at de skal i kirke, selvom de er dybt involveret i arbejdet. De siger ikke noget til kollegaerne ved frokostbordet eller i skolen. Hvordan kan det være? Var det det, Kristus hemmeligheden gik ud på? Stop spejderuniformen dybt i tasken, inden man står på cyklen for at komme til spejderuniformen. Flere steder i evangelierne, der bliver disciplene beordret til ikke at fortælle nogen om, hvem Jesus er. Er det det, Kristus hemmelighed går ud på? Bare at passe sin lille fisketank, se den yngle og blive flere og flere. Jeg kan også huske nogle steder i evangelierne, hvor vi ret så kraftigt bliver opfordret til at sprede de gode nyheder. Så jeg tror næppe, at det er det, Kristus hemmelighed går ud på, at vi skal holde vores bøtte om, hvad der er vigtigt i vores liv. Hvis ikke vi kan oparbejde en begejstring og en stolthed ved det, vi laver i kirken, hvis ikke det er godt nok til, at man kan invitere sine venner, hvad er det så værd?
som der stod i himmel og jord i sidste nummer. Hvis det er så fedt, hvorfor er vi så ikke nogle flere? Hvis vi ønsker, at andre skal opleve Guds kærlighed, hvis vi ønsker, at det statement, vi sætter på vores hjemmeside, åbne døre, åbne hjerter, skal være sandt, er det så ikke netop ved frokostbordet i kantinen? Er det så ikke netop til vores ven, vores kæreste? Jeg har ikke nok blevet åbnet om dig. Måske nok finde dig. Vi skal ikke bare sidde og vente på, at nogen skal komme og opdage med tilfældighed, hvor fantastisk vi har det i vores akvarie. Nå, tilbage til udgangspunktet. Jeg tror på Gud. Jeg har oplevet et glimt af hans kærlighed til mig. Jeg længes efter at opleve mere. Jeg vil gerne være kristen. Men hvordan gør man det? En kristen, det er en, der hører Jesus til. Det siger sig selv. Kristen Kristus. Vi er nødt til at holde lidt øje med ham, Jesus. Og for at finde ud af, hvem ham, Jesus er, og hvad han gør, så kan man tage og læse sin Bibel, fordi fra Bibelens beretninger, der springer han ud til os og kommer os i møde. Og vi kan folde vores hænder i bøn og lære ham at kende. Og Jesus, han kaldte disciple. Han lærte dem om, hvad han vidste om Guds kærlighed. Og han fulgtes med dem. Makkerånding. Han havde en magnetisk tiltrækningskraft. Han var imødekommende. Han trak ind i sit net. Satte han dem så bare i et akvarium. Han udfordrede. Han gav dem et skub til forskellige ting. Forskellige opgaver. Udfordringen, ligegyldigt hvad opgaven er, altid den samme. Længere ud på dybet. Fordybelsen i troslivet, gradvist lære mere om, hvem Gud er. Måske kender nogle af jer det her diagram fra en meget fin discipleskabsbog. Hvis det her er vores åndelige liv, vores trosliv, vandet, så er der nogen, der leger i vandkanten og kigger lidt på, hvad det er for noget. Og der er nogen, der har taget et skridt ud i vandet. Der er nogen, der har taget endnu et skridt ud, så de ikke kan nå bunden og svæve. Og der er nogen, der har lært at svømme. Og der er nogen, der dykker ned. Og der er ikke nogen værdiladning i det her. Man kan ikke gøre for, hvor man er henne i det her diagram. Og Gud kommer dig i møde ligegyldigt, hvor du er i det her diagram. Men Jesus' udfordring er altid længere ud på det dybe, hvor du ikke kan bunde, hvor Gud han